Det er Kalle, min fotograf. Kasper Juhl. Kalle! Hvad sker der? Der er en patrulje, der er blevet angrebet. De siger, der er såret på vej ind. Vi skal have nogle billeder. Får vi lov til det? Det skal vi, ja. Trine! Ja? Trine! Vi flyver ud nu, og der er ekstra plads. De aner ikke, hvad der kommer til at ske her. Skal I med? Vi bliver her. Hold nu op, det siger, det kan blive pissefarligt. Kom nu med. Hvad tror du, Michael Laugsen siger, hvis jeg tager hjem, så snart det bliver alvor? Kasper, så den her harddisk med hjem. Det er bare en backup. Det er bare, hvis der sker Så noget. der er afgang. Vi ses i København, ikke? Vi skal have dem stabiliseret. Flyves ud om 10 minutter. Hvad laver de pressefolk her? Vi har fået tilladelse til at være her på herrens operative kommando. Gider I holde jer på afstand? Dok, du bliver nødt til at komme her. Forbindingen sidder ikke ordentligt. Vi skal standse blød. Der er 2 mere på vej ind nu. Det er gået fuldstændig amok derude. Kontakt felthospitalet i hovedlejren. De skal gøre blod klar nu. Hey, hey, hey. Han er ved at dø for helvede. Prøv at se. Jeg skal bruge nogle billeder af forældrene, når de møder politikerne. Er det kun for folk, der har mistet nogen i krigen? Nej, ikke kun. Pårørendeforeningen er for alle, der er i familie med udsendte soldater, både de levende og de døde. Okay. Hvad skete der egentlig med historien fra lejren? Jeg havde ikke nogen historie, når det kom til stykket. Lad os komme i gang. Ja, det er ikke så meget historie nu, men jeg på en eller anden måde fortæller det den bedre. Kigger over. Vil I prøve at se det andet igen? Hun er vokset som statsminister, Birgitte. Katrine fortæller, at hun har et pressemøde kørende i 20 minutter, uden at sige noget som helst. Hun er bare blevet en helt almindelig levebrødspolitiker uden holdninger. Ej, der er da gået et eller andet galt. Det var da underligt pressemøde. Hendes PowerPoint-præsentation hang heller ikke sammen, da hun nåede til finansiering af lovpakken. Jeg fik et par ret gode skud af hende, hvor hun kigger på sin spindoktor og ser skide irriteret. Det er skide godt, det der, Kalle. Hvad er det, jeg tog der top til regeringsseminaret på Elinkilde? Det satser vi på. Jeg har legnet en del interviews op. Okay. Giv en taxabombe på det der. Du skal lige møde Mikkel. Ny fotopraktikant, som tager med op til regeringsseminaret. Okay, det vidste jeg ikke. Hej, Katrine. Hvorfor? Jamen, det er Laugesen. Han vil gerne gøre noget ekstra ud af vores indslag til Express TV. Der bliver knald på deroppe, så Mikkel han tager med for at assistere på videodelen. Jamen fint. Har du været med så tæt på regeringen før? Nej, det tror jeg ikke. Det skal nok blive spændende. Ja. Hvor meget har du fulgt med i den sidste tids skriverier om udenrigsministeren? Han er 22, okay. Jeg læste sgu da heller ikke avis, da jeg var 22. Det gør jeg. Hun har blodforgiftning og svingende nyrefunktion. Det er muligt, hun er psykotisk efter det, hun har været udsat for. Hvor længe skal hun ligge i koma? Foreløbig et døgn. Sandsynligvis skal vi forlænge det. Ja, hjælp med noget. Ja, jeg skal tale med hende. Hvornår kan jeg komme til at tale med hende? Det kan ikke lade sig gøre. Jeg skal tale med hende. Hun døde for 6 minutter siden. Christine, jeg har sagt til dig, at du skal rydde op. Ikke? Du først bliver færdig, og så bruger du noget mere. Martin, din far kommer. Hej, far. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde Martins tøj. Jeg lavede en tegning til farmors kiste. Kom. Men du skal lige se den. Kom nu, Martin. Martin, dit tøj er her. Okay.